Nu kommer der for alvor stor drama på TV2. Hun er ikke dræbt i lejligheden. Han tog hende med. Jeg bliver nødt til at have en eller anden, der ved noget om sådan en drabsmand her. God idé. Jeg vil have Tommy Schaefer på. Du skal tænke dig rigtig godt om. Han laver faktisk skøn. Du opdager det først, når det er for sent. Hvis du ødelægger det her for Katrine, så ødelægger jeg dig. Hvad helvede laver du her? Jeg er gået i kiosken, hvis du spørger min kone. Så hvor er de andre? Hvem andre? De andre lige. Jeg tror, der er flere. Der findes ikke nogen speciel måde, de her mennesker ser ud på. De ligner os andre. For at finde de her mennesker, så er vi nødt til at se på de yderspor, hvordan de har gjort det. Hvad er det for tanke, der ligger bag? Hvad er det for et projekt, de har? Hvad er det for en vilje? Vi er familie nu, ikke? Han har sagt, at han er ved at blive skilt, men han skal bare lige... Du er jaloux. Meget, men jeg arbejder med det. Mm. Det er som Ted Bundy sagde, vi seriemordere er jeres fædre, vi er jeres sønner, vi er overalt, og flere af jeres børn vil dø i morgen. Den som dræber. Premiere søndag den 13. marts kl. 20.